Amiga, MSG Info. I slutningen af 1960'erne begyndte forskningsdata, der viste faren ved MSG som tilsætningsstof i fødevarer, at dukke op. Disse videnskabelige data burde have alarmeret de ansvarlige for offentlighedens sikkerhed med hensyn til faren. Indtil dette tidspunkt antog neurovidenskabsmændene, at glutaminsyre forsynede hjernen med energi. Baseret på denne idé gav videnskabsmænd i et klinisk studie store doser MSG til udviklingshæmmede børn, for at se om det ville forbedre deres IQ. Eksperimentet slog fejl. Så i 1957 besluttede to øjenlæger, Lucas og Newhouse, at teste museunger i en bestræbelse på at studere en øjensygdom kendt som arvelig nethindesvind. Men da de undersøgte øjevævet på de ofrede dyr, gjorde de en forbløffende opdagelse. MSG'et havde ødelagt alle nerveceller i de indre lag af dyrets nethinde, hvilket er øjets synsreceptorceller. På trods af denne skræmmende opdagelse blev MSG fortsat tilsat fødevarer i enorme mængder, og kogebøger anbefalede det fortsat som en smagsforstærker i opskrifter. Men det værste manglede endnu at blive afsløret om dette sammensatte stof. Cirka 10 år senere gentog en neurovidenskabsmand Dr. John W. Olney, der arbejdede på det psykiatriske institut på Washington University i St. Louis, Lucas and Newhouse eksperiment på museunger. Det han fandt indikerede, at MSG ikke bare var giftigt for nethinden, men også for hjernen. Da han eksaminerede dyrenes hjerner, opdagede han, at specialiserede celler i de undværlige områder af dyrene, hypotalamus, ja, del af mellemhjernen, der indeholder centre, som styrer livsvigtige funktioner, blandt andet væskebalance og temperaturreguleringen, fungerer også som en overordnet hormonkirtel, der kontrollerer produktion og udskillelse af visse hormoner, var ødelagte efter en enkelt dosis MSG. Kilde er Dr. Russell Blaylock, neurokirurg, fra bogen Excitotoxins, The Taste That Kills. Del videoen, tak. Inden jeg bliver censureret, hvis jeg gør det. Hej.